i sen 60'erne. Altså det er blevet sat af, og så som symbolsk anlæg. Det er nye rundetid, der kommer til det, som vi har glemt at skrive om. Ja, alle er der nu rigtig på taget, der er på vej op i helikopteren. Jeg vil nødt til at sige, at det er altså en smule ved det her. Ja, det kan jeg godt forstå, Sten. Vi har siddet rigtig mange timer i S61, men vi har rigtig mange timer foran os i 101'eren. Ja, heldigvis har vi rigtig mange